Endnu en gang god eftermiddag og velkommen til uddelingen af Trykkefrihedsselskabets årlige ytringsfrihedspris, Sappho-prisen 2024. Og velkommen til jer, især jo Karen Jespersen og Ralf Pilkov. I er jo årets prismodtagere, og vi er meget glade for at overrække jer prisen. Vi har glædet os til det. Det er altid en festdag, når vi uddeler Sappho-prisen. Sappho-prisen gives til en person eller til personer, der har udvist uforfærdighed og kompromisløshed i kampen for det frie ord. Det er 18. gang Trykkefrihedsselskabet uddeler Sappho-prisen, som første gang blev givet i 2007 til journalist og redaktør Flemming Rose, og som lige siden er gået til absolutte sværvægtere i kampen for det frie ord, både i ind- og udland. I år går prisen jo som bekendt til Karen Jespersen og Ralf Pilkov for deres vedholdende og utrættelige oplysningsarbejde på den korte avis. Men inden vi begynder på eftermiddagens program, så vil jeg lige komme med et par praktiske bemærkninger. Vi begynder med at synge Jeg ser de bøgelyse ør, akkompagneret af vores kapelmester Ove Kryer. Og herefter vil jeg så motivere valget af årets Sappho-prismodtagere, og efter min motiveringstale, så vil prisen så blive overrakt til Karen Jespersen og Ralf Pilkov. Og herefter så er det så prismodtagernes tur til at tale, og det gør de i sådan en god halv times tid deromkring, ikke? Plus minus. Og når det så er forbi, så er der mulighed for at stille spørgsmål og komme med bemærkninger. Og så går vi over til den mere uformelle del af arrangementet, som er indtagelse af et glas cava og et stykke kransekage, som jeg vil lige sige, at vores sekretær, Kit Louise Strand, har lavet meget, meget fine. Hun har brugt 4 kilo marcipan, så der skulle være et stykke til alle. Så meget for de indledende bemærkninger. Nu synger vi Jeg ser de bøgelyse ør. I foromtalen til uddelingen af årets Sappho-pris skriver vi i Trykkefrihedsselskabet om årets prismodtagere. I 2024 uddeles Sappho-prisen til Karen Jespersen og Ralf Pilkov for deres vedholdende og utrættelige oplysningsarbejde på den korte avis siden mediets start 29. januar 2012. Karen Jespersen og Ralf Pilkov har med stort engagement og samvittighedsfuldhed fortalt om islams udbredelse, ofre og konsekvenserne heraf i Danmark, og har bragt stof, der er blevet forbigået i mainstream-medierne, og har i kraft heraf spillet en central og uomgængelig rolle i oplysningen af danskerne. Citat slut. Den korte avis har siden sin start i 2012 været det vigtigste oppositionelle medie i Danmark til den presse, der i alt væsentligt holder sig i live på den mediestøtte, staten leverer, og som måske netop derfor af mange bliver opfattet som tiltagende konform. I dette medielandskab har den korte avis i foreløbig 12 år været et åndehul, hvor man ganske gratis kan holde sig orienteret om nyheder og historier, som man ellers ikke ville få. Og man kan få analyser og vurderinger, som ingen andre kommer med, og til med i pædagogisk, folkelig og let forståelig form. Dermed yder Karen Jespersen og Ralf Pilkov med den korte avis et vigtigt bidrag, ikke bare til den demokratiske offentlighed, men også til danskernes generelle dannelse, fordi de når ud til læsere, der ellers ikke vil betale for et avisabonnement. Og det er folkeoplysning i sin kerne. Men som for så mange andre tidligere modtagere af Sappho-prisen, har Karen Jespersens og Ralf Pilkovs bidrag til den demokratiske offentlighed, og dermed til ytringsfriheden, været en indsats i strid modvind, der ikke bare har krævet stort personligt mod og standhaftighed, det har også haft mærkbare konsekvenser for deres liv og virke. For man betaler en pris, når man går imod strømmen, og den pris er beskæmmende nok kommet i form af den statsstøttede presse, der ikke bare har følt sig moralsk hævet over den korte avis, men også har følt sig forpligtet til at defamere dem og forsøge at lukke munden på dem. Denne særlige journalistiske ybermorals selvbestaltede ret til at lukke munden på andre, kom til udtryk i sin pureste form i et indlæg i Ekstrabladet den 8. september 2020. Det er forfattet af Iben Maria Zeuthen,
der både dengang og nu er overenskomstansat journalist på Danmarks Radio. I indlægget skriver hun blandt andet: Lad mig opsummere. Det er vigtigt, at vi som journalister slukker for mikrofonen for dem med det modsatte synspunkt, når det modsatte synspunkt en gang for alle er underkendt. Og det går nogle gange for langsomt. Ingen inviterer Bjørn Lomborg længere, eftersom det står uden for enhver tvivl, at menneskehedens adfærd påvirker klimaet negativt, behøver vi ikke længere give plads til tvivlen. Faktisk er det et journalistisk svigt at gøre det, for det at repræsentere tvivlen afspejler ikke længere de videnskabelige resultater. Bjørn Lomborg skal ikke længere have taletid som klimafornægter. Citat slut. Citatet er et brutalt eksempel på den selvfede arrogance, der præger en alt for stor del af det journalistiske mainstream-segment, som dagens modtager af Sappho-prisen rammende har døbt Journalistisk Venstreparti. For der ligger en totalitær arrogance i Journalistisk Venstrepartis latente ønske om at lukke ned for debatten, og dermed for holdningsmodstandere, som Zeuthen i et øjebliks ærlighed sætter ord på i Ekstrabladet. Og det er den totalitære arrogance i Journalistisk Venstreparti, der sammen med ligesindede politiske kræfter i flere omgange har været drivkraften bag de kampagner, der har haft til formål at ødelægge og lukke ned for den korte avis, dog uden held. Det mest kendte eksempel var, da den korte avis i 2016 mistede en lang række annoncører, efter at en bevægelse ved navn StopFundingHate.dk lagde effektivt pres på firmaer som blandt andet Nordea, Just Eat, UC og IKEA, som efterfølgende trak deres annoncer tilbage med stort økonomisk tab for den korte avis. Stop Funding Hate blev aktivt bakket op af journalisten og P3-radioverden Anders Stegger, der i P3 Morgen opfordrede DR's lyttere til aktiv boykot af den korte avis og udtalte følgende: Nu er der i hvert fald gjort opmærksom på det, så kan det være, der ryger et par annoncer. Ellers kan I altid lige gå ind og tjekke den korteavis.dk, og så lige kontakte de respektive firmaer på deres Facebook-side. Staten tager dine penge og bruger dem mod dig. Både Iben Maria Zeuthen og Anders Stegger har således som overenskomstansatte journalister i Danmarks Radio brugt dine og mine skattekroner på at forsøge at lukke den korte avis ned. Det kan der uddrages 2 slutninger af. For det første. Statskanaler er af det onde, for når staten bruger store ressourcer på at blande sig i nyhedsstrømmen og definere sandheden, så ender det i mediekonformitet, censur og dermed i totalitære tilstande. For det andet understreger den chikane og diffamering, som de statsstøttede medier med Danmarks Radio i front gennem årene har bedrevet mod den korte avis, behovet for frie, uafhængige medier. Og det understreger især værdien og nødvendigheden af Karen Jespersens og Ralf Pittelskovs utrættelige indsats, der på lange stræk har været en kamp for den korte avis fortsatte eksistens. Kære Karen, kære Ralf, der har aldrig været tvivl om, at I på et tidspunkt skulle have Sappho-prisen, og i dag er tidspunktet kommet. Sappho-prisen gives som sagt til en person eller personer, der har udvist uforfærdighed og kompromisløshed i kampen for det frie ord. Den uforfærdighed og kompromisløshed har I to samvittighedsfuldt og uforstyrreligt udvist hver eneste dag den korte avis er udkommet, og det er en kraftpræstation, der aftvinger den allerstørste respekt. I har med jeres pionerarbejde på den korte avis ikke bare bidraget til, men også sikret en meningsmangfoldighed i det danske medielandskab, hvis nødvendighed kan ses direkte afspejlet i de statsstøttede mediers modvilje mod den korte avis og forsøg på at lukke jer ned. I dag, som for 12 år siden, står den korte avis som et vigtigt korrektiv til magthavere og statsbetalte medier, og dermed som garant for pluralisme i en demokratisk offentlighed. Den korte avis er, som leverandør af historier, analyser og vurderinger, som ingen andre bringer, et levende udtryk for den frie tanke og for ytringsfriheden, som er livsnødvendig for vores folkestyre og vores demokrati. Vi takker jer for jeres indsats for det frie ord, og for at I hver dag gør Kaj Munks ord til virkelighed. Aldrig, aldrig, aldrig spørge om det nytter, kun om det er sandt. Tillykke med prisen.
Jeg meget gerne på Ralfs og mine egne vegne sige tusind tak for den pris. Det betyder moralsk utrolig meget, og pengene falder på et meget tørt sted. Så vi er meget, meget glade for det. Det er sådan en lille milepæl. Vi føler egentlig også, at Trykkefrihedsselskabet og Den Korte Avis har været forbundne gennem alle årene. Ralf og jeg var medlem fra Trykkefrihedsselskabet i start i 2004, og mange af jer har skrevet artikler gennem årene fra starten, og gør det stadigvæk, og flere af jer, der er til stede her, er meget vigtige og aktive bidragydere. Så tusind tak for den, også for den form for opbakning og støtte. Når det er sådan, er det fordi vi deler centrale værdier, vi har dem til fælles. Og det er jo værdier, der vil værne om de frihedsværdier, der er fundamentet for det danske samfund. Og det er også det, at vi bekæmper de autoritære værdier, der vil ødelægge det frie samfund. Den trussel blev meget tydelig i 2005, da Jyllandsposten offentliggjorde Muhammed-tegningerne. Det skete ikke så længe efter, at Trykkefrihedsselskabet var dannet, og viste jo til fulde selskabets berettigelse. Men i virkeligheden så er Muhammed-tegningerne også historien om, hvor Den Korte Avis begyndte, selvom der skulle gå nogle år. Da Muhammed-tegningerne udløste de forfærdelige reaktioner og ballader, skrev vi den bog, der hed Islamister og naivister, som netop handlede om den ideologi, der ligger til grund for islam, og som er fjendtlig over for ytringsfriheden. Og den bog blev en kæmpe succes. Den solgte i omkring 35.000 eksemplarer, og der er meget for en debatbog, og den blev oversat til flere sprog, spansk, fransk, islandsk og flere andre. Og det var jo en påmindelse om, at de holdninger og værdier, som nogle af dem ejer snakker om, vil prøve at tryne ned under gulvtæppet, og som vil prøve at fremstille som en lille sekterisk gruppe uden kontakt med befolkningen, at det simpelthen er et løgnagtigt og fejlagtigt billede. For det næste, vi oplevede, var, at vi holdt foredrag om bogen Islamister og naivister rundt om i hele landet for fulde huse. Vi oplevede sågar, altså i Haderslev, kan jeg huske, at folk rejste op og råbte hurra, fordi de var simpelthen så glade for, at der var nogen for fuld udblæsning, der forsvarede eller forklarede, hvorfor det samfund, vi har bygget op i Danmark, er så værdifuldt. Hvordan det bygger på nogle frihedsværdier, og ikke bare ytringsfriheden, men også de andre værdier, vi bygger på. Og det er tillidssamfund, som vi har fået skabt. Men de var også meget stålsatte, dem vi mødte ude til de mange foredrag i Haderslev, Kolding, Hjørring og så videre over det hele, med at man skulle absolut ikke acceptere, at en voldspræget kultur begyndte at trænge ind i det danske samfund, og på den måde undergravede og ødelagde de værdier, det var bygget på. Og det var jo en fantastisk oplevelse af de holdninger, der rørte ude i befolkningen, men som man hele tiden i medierne fik at vide, at det er jer, der er helt galt på den, og normale mennesker, de tænker slet ikke sådan, og så videre, og så videre. Men der havde vi så den holdning, jamen altså den kontakt, vi gennem bogen og de foredrag har fået skabt til den brede befolkning, den må ikke sættes over styr. Men hvad så jo? Vi skrev en bog mere, Islams magt, vi skrev en del bøger, men det kunne vi jo heller ikke blive ved med, og det, så fik vi den idé, at vi ville prøve at lave en slags løbende opfølgning på vores bøger. Vi sendte sedler rundt til vores foredrag, og så kunne folk skrive sig på, om de ville modtage nyhedsbrev fra os. Og det var, synes folk var en vældig god idé, det ville de gerne. Og så begyndte vi ligesom at tænke, jamen hey, det er jo en slags netavis. Altså dengang i 2011 var det,
der var netaviser ikke særlig udbredt. Selv de store etablerede medier, de havde noget på nettet, men det var ikke noget, folk brugte på samme måde som i dag. Og vi kunne se, at befolkningen i stigende grad ikke læste de trykte aviser. Og så sagde vi, at der er brug for de mennesker, der så læser trykte aviser, er lidt hjemløse, og de er samtidig også hjemløse med de holdninger, der står i de aviser. Der er noget andet, de gerne vil have. Og måske vi kunne bidrage til det, ud fra de erfaringer, vi nu har med vores bøger og vores foredrag. Men ideen med nyhedsbrevet førte sig til, at vi sagde, jamen altså, vi kan jo lige så godt lave det til en avis, og så nå bredere ud. Og det besluttede vi så i november 2011, at vi ville gøre, og så i januar 2012 gik vi i gang som ejerårsagen. Men det var jo altså ret vildt. Det var sådan cirka 3 måneder, men vi var simpelthen så utålmodige for at komme i gang. Og tænkte, at det kan jo ikke være så svært. Vi havde så hørt, der var sådan en platform på nettet, der hed WordPress, og den brugte alle, og den var meget nem at bruge. Nå, men så skulle man lige have fat i en programmør, det vidste vi ikke rigtigt, hvad var for en, men det fandt vi så ud af. Og vi skulle have nogen til at sende det der nyhedsbrev ud, og der fandt vi så også et firma. Men vi skulle også have nogen til at skrive det. Vi kunne ikke skrive det hele selv. Og der begyndte vi så at kontakte folk, og folk hørte også om projekter og kontakter os. Og der var mange af jer, eller flere af jer, der er her i dag, og nogle af dem vi kontakte, eller som selv kontaktede os, og som stadigvæk skriver. Og det har været fuldstændig afgørende for, at det har været en god avis. Vi fandt så også ud af, at faktisk nærmest lige inden vi gik i luften, nej, vi skal jo have billeder i avisen. Og det siger jo lidt om det amatørniveau, vi var på. Men heldigvis så er der Dils Asger, som også kommer i foreningen her. Han var super dygtig til at lave collager. Og så var der Sten Rostov, eller Sten Rostov, som udgiver Snaphanen, som vi også har en god kontakt til. Og Sten tager nogle fantastiske billeder, gadebilleder, der viser, hvordan islamiseringen skrider frem i Danmark. Og de billeder har bare, de collager, de billeder har været guld værd. Altså det her med, at billeder siger mere end mange ord, det er jo ikke helt løgn. Men så vi fik nogle super gode skribenter, vi fik nogle gode illustrationer, men hvad så med læserne? Hvor skulle de komme fra? Og det havde vi sådan set ikke rigtig tænkt på. Fordi, hvordan kom vi i kontakt med de mennesker, som kom til vores foredrag? De havde jo set en omtale af det. Og man må ikke bare sende et nyhedsbrev ud til folk. Det havde vi egentlig en forestilling om, at man kunne bare begynde at sende ud. Nej, det må man ikke, fordi det er meget forståeligt, det er jo spam. Nej, jeg tænkte, hvad gør vi så? Vi har jo ikke ret mange penge. Så rykkede vi en annonce ind i Jyllandsposten, hvor Ralf havde været politisk kommentator i 17 år, og var jo altså stoppet. Og så skrev jeg en lille annonce, der stod, savner du også Ralf Hyllenkov, så læs en kort avis. Hey, det begyndte at give noget. Så det var jo meget god ting. Så skete der det, da vi startede, så fandt Clemens Kjærsgaard, der havde et program om ugens gæst, han fandt så ud af, at han skulle have Ralf ind som gæst, og han regnede sikkert med, at han bare skulle ondulere Ralf på den her latterlige avis, ikke? De der latterlige holdninger og latterlige emner. Ikke? Men det gik bare helt anderledes. Ralf var i topform, og han blev så ved med at reagere på Clemens Kjærsgaard med at sige, nå ja, det var dengang Helle Thorning-Schmidt var statsminister. Nå ja, men nu dig og Helle, jeg ved godt, I går meget ind for en stor indvandring. Og det skal jeg da ikke brokke mig over, men jeg har bare en helt anden holdning. Og han sagde jo der, Kjærsgaard, lad være at slå mig sammen med Helle Thorning, ikke? Jo, men du er jo så god med. Og det var så folk var ved at dø af grin. Og så skete der det bagefter, at folk strømmede ind på den korte avises hjemmeside.
sådan at den blev lagt ned, som man siger i de termer. Der var simpelthen så mange, der ville ind på samme tid, for det lød da meget godt med det Ralf, han havde siddet der og lavet. Og i løbet af meget få dage, så havde vi faktisk 11.000 abonnenter til vores nyhedsbrev. Så var vi jo bare, hold da op. Vi havde sagt bare, at vi kunne få nogle tusind, så skal vi være tilfredse. Men så der fik vi en rigtig god start. De ting, vi skrev, de nåede ud til 11.000, der modtog det her gratis nyhedsbrev, og det voksede jo hurtigt, det antal. Men fordi der var så stor interesse, så begyndte også, så blev det dyrere. Vi havde i starten tænkt, at vi kan godt, vi sparer bare, vi køber et Bilka, og så kan vi godt få råd til en server, og hvad det hedder alt sammen. Men det var så for småt. Vi skulle have en større server, og det skulle være en server, som kunne beskytte os mod hackerangreb. For det er jo også en af måderne, de der smidepelse, de prøver at gå efter folk på. Det er de hackerangreb, man jo hører mere og mere om. Men det gjorde de allerede dengang. Så til sidst må vi have en ret dyr server, hvor vi kunne få lov at være i fred. Og det har vi også været siden, men vi har også måttet betale for det. Og det kunne vi ikke betale selv, og vi havde ikke nogen rig onkel med en papkasse. Men så fandt vi på at spørge læserne, om de ville støtte os. Og det var der rigtig mange, der gerne ville. Og det er der fortsat rigtig mange, der vil. Og hvad vil sige, uden læsernes støtte, både moralsk, men også økonomisk, så havde der ikke været nogen kort avis. Og rigtig mange ser det ligesom som udtryk for, jamen den er jo gratis, det er så frivilligt, jeg tegner et abonnement ved at betale et beløb om måneden. Altså der er mange, der betaler et beløb, altså fast hver måned, og så nogle betaler indgangsbeløb og så videre. Men det har virkelig været med til at sikre, at vi havde råd til at betale vores udgifter. Man lærer jo virkelig på den hårde måde, jamen hvis man har nogle udgifter, så skal der være nogle indtægter til at dække de udgifter. Men det har der så også været indtil videre. Vi fik så pludselig mange annoncer, fordi vi havde mange læsere. Og det gik faktisk sådan over stok og sten. Det var fordi vi havde nyhedens interesse, og der var ikke mange andre netaviser. Men læsertallene voksede især, fordi vi skrev om noget, der interesserede mange mennesker, som de ikke kunne læse om andre steder. Det hører vi gentagne gange. Det er helt utroligt, det vi kan læse hos jer, det kan vi ikke læse om andre steder. Så samtidig skete der så også det der i 12, 13, 14. Der begyndte der jo at ske rigtig mange ting i verden, som vi skrev om. Det var der Islamisk Stat begyndte at buldre frem i Irak og Syrien, hvor vi kunne beskrive, hvad konsekvenserne af det var. Den måde, de behandlede kvinder på, den måde, de behandlede tyve og huggede hånden af osv. Dengang kunne man bringe billeder af den slags. I dag ved jeg så snart ikke, om man ville kunne gøre det. Men det var igen det her med billedernes betydning, noget der betød meget. Billeder af, hvor man så bøsser blive smidt ud fra højhuse, og folk stod nede for og kiggede op. Det var noget, der rystede en selv. Og det er altid en afvejning, hvor forfærdelige billeder skal man bringe. Men sådan nogle billeder, de tjener jo formål, fordi de ser for lange analyser af, at hvorfor muslimer ikke kan lide ikke-muslimer osv. Så siger sådan et billede jo desværre mange ting. Så der var Islamisk Stat, og så var det de år, hvor de store menneskemængder fra Mellemøsten og Afrika for alvor begyndte at strømme ind i Europa. Og nogle lande forsøgte at bremse den tilstrømning ved grænserne op gennem det der Balkanruten. Men så kom fru Merkel jo i aktion, som vi jo sikkert alle sammen kan huske de der forfærdelige ord. Vi har schaffen das, det klarer vi, og så fik hun de andre lande til at åbne grænsen. Og det fik også se den 5. september skete. Vi havde en overskrift i avisen, der hed, den 5. september kan blive enden på det Europa, vi kender i dag. Politikerne har svigtet totalt. Det var en katastrofe, når nogen faktisk forsøgte at lukke grænserne. Og grænsekontrol har en fantastisk opbakning i befolkningen.
Og så kommer hun med sådan et pennestrøg og siger, jeg er Tysklands kejser, panser, og altså jeg dekreterer, at det skal fjernes. Men det skrev vi jo utrolig meget om i de år. Sverige begyndte at gå i retning af sammenbrud, og hele befolkningens sammensætning i Vesteuropa begyndte at ændre sig. Noget, som man næsten ikke hører om i andre medier, og meget hurtigt bliver udskammet, fordi så hedder det så befolkningsudskiftning, og så påstår man, siger de, at det er noget, nogen bevidst gør. Nej, det går helt af sig selv, og en stor del af befolkningsudskiftningen sker faktisk i dag på fødegangene, fordi den indvandrerbefolkning er jo gennemgået meget yngre end danskerne, som der er alderspyramide ser sådan ud, mens indvandrers alderspyramide ser sådan ud. Så det var også noget, vi skrev meget om. Vi har en medarbejder, Poul Erik, der har været med gennem alle årene, som er rigtig dygtig til at læse statistik, og han har skrevet utallige artikler om den ændrede befolkningssammensætning, og også hvordan der er overrepræsentation blandt folk fra ikke-vestlige lande, blandt i kriminaliteten, voldtægter osv. Så det har været sådan lidt et pionerarbejde, synes jeg også, han har lavet der. Men og Danmark, den korte avis skrev så også, det skal jeg lige huske at nævne, også rigtig mange andre ting end indvandring og islam. Ret fortsat med de politiske analyser, han havde lavet i Jyllandsposten. Og vi har sådan et helt særligt emne, der handler om energipolitik og atomkraft. Vi er selv børn af nej tak til atomkraft, og ligesom flasket op med, at atomkraft, det er altså virkelig noget af det værste. Så er man i hvert fald meget, meget reaktionær, hvis man går ind på det. Nå, men vi begyndte at få artikler om fra de her 3 udmærkede, meget dygtige, vidende mennesker, som forklarer, at atomkraft er altså noget andet i dag, end det var for 20, 30, 40 år siden. Og hvis vi virkelig skal gøre noget ved CO2-udslippet, jamen så er det faktisk en genial måde at gøre det på. Og så vi bed tænderne sammen og skrev atomkraft i overskriften, selvom det lige i starten har holdt hårdt. Kunne man virkelig det? Men udviklingen er jo gået i retning af, at befolkningen, det er omkring 40%, tror jeg, af befolkningen, der er positiv overfor, at man laver forsøg med atomkraft. Og når man ser billeder af moderne atomkraftværker, jamen så er det sådan nogle små, rene huse, der ligger og er som jeg forstår det, komplet ufarlige. Nå, men der er jo masser af ting. Der er folkeskolen, der er hele uddannelsessystemet, hele den disciplinkrise, som jo også nærer mange mennesker. Så alt det skrev vi om, og det var faktisk ret populært. Læsertallene steg og steg, og i 2004, der har vi faktisk en overskrift, der hedder, at vi har over 1 million unikke brugere. Og altså, det var helt vildt, og vi lå i, når dengang lavede man statistikker, det aviserne begyndte at gemme lidt væk, fordi at det går ikke så godt for deres læsertal, og så vil de helst ikke have for meget gang. I hvert fald ser man meget sjældent læsertal, som man gjorde engang. Men vi optræder så også i de statistikker, og på netaviser regner man det sådan ud, at man siger, i løbet af en måned, hvor mange mennesker har så klikket ind på den korte avis. Og så tæller man hvor mange, og nogle af de mennesker, de har været inde hver dag, mens andre har måske været inde en gang. Men det var jo alligevel helt fantastisk. Vi havde selv drømt om, at vi kunne komme i nærheden af det. Og det siger jo noget om, som jeg også indledte med at sige, jamen altså de holdninger er i samklang med ganske almindelige mennesker, ganske almindelige danskere. Vi var ved at blive en avis for almindelige danskere, og man kunne se på undersøgelser, at vi havde stor spredning med hensyn til erhverv, alder, geografi, køn, der var flere mænd end kvinder, men
Men der var en meget gennemgående, en meget, meget stor spredning. På et tidspunkt var der et bureau, der lavede en undersøgelse af, hvad der var vores typiske læser, og de nåede frem til, at kernelæseren var Falckredder i Herning. Og det var vi stolte af. Og vi ville meget gerne lave en avis for en Falckredder i Herning. Men så skete der også det, at det gik så godt, så fik vores politiske modstandere for alvor øje på os. Og de blev nervøse for, og hvad ved jeg skal ikke tolke deres motiver, og i hvert fald begyndte de at smøre ærmerne om. Vi havde lige fra starten været en torn i øjet på dem, fordi de kunne ikke lide, at man snakkede om muslimer og islam og indvandring, og det har ændret sig en del siden, men sådan var vilkårene dengang. Og derfor prøvede de at ramme os ved at påstå, at vi lavede fake news, at det var simpelthen var løgn. Og vi mødte folk, der sagde, jamen altså, når vi siger, at vi læser den korte avis, vi synes, det er super godt, det I laver, men så siger at nogle af vores familiemedlemmer eller på arbejdspladsen til os, den korte avis, I læser der vel ikke den korte avis, de er jo fulde af løgn. Det er simpelthen falske nyheder, de bringer. Og der har stort set aldrig været nogen eksempler, fordi vi er begge to vokset op i pressen med at respektere, at der skal være kilder på de påstande, man har. Man skal lige redegøre for de ting, man skriver, hvor har man det fra. Men det er de jo ligeglade med, fordi sådan er vilkårene blevet også på nettet nu om dagen, at man kan bare påstå en hel masse, og så kan man komme pipende bagefter og sige, at det passer ikke. Men så har det jo allerede været ude i bredt ude. Men det var stadigvæk til at leve med de der chikane, påstå om fake news, smædekampagner osv. Men så lavede de jo den der særlige svinestreg, som Aya også snakkede om med annonceboykotten. Og det var en færdig ting, og jeg tror, altså Aya beskrev også, hvordan det var organiseret, at der er en, der sidder ude på nettet og skriver for frygtelige aviser, nogle frygtelige ting, de skriver, opslag på nettet. Og så er der en i kommunikationsafdelingen, der måske er ven med ham, der har skrevet det på, og siger, tager den kritik fra nettet og går op til sin chef med det, og siger, prøv lige at se her, hvad folk skriver om os på nettet, at det er forfærdeligt, at nu det her reklamerer på i den korte avis. Og dengang var folk, at de var det sikkert stadigvæk enormt mange for en shitstorm. Nu får vi en shitstorm. Så har jeg taget det af. Kan vi ikke bare droppe den der korte avis? Jo, siger en kommissionsmedlem mig, det var lige det, han var ude efter. Og så meddelte så vi vil ikke have vores annoncer i en kort avis, og som Aya også siger, det var også Just Eat og Elgiganten og UC osv. En del af dem svenske, i parentes bemærket. Men det, der var det helt lumske ved det er, at nu om dagen er det ikke sådan, at det enkelte firma, Nordea for eksempel, selv kontakter den korte avis og får en annonce i. Det er sådan, at der er nogle, jeg tror det er 3 kæmpe store annoncebureauer, som står for hele den der annoncering på nettet. Og de samler en pakke sammen med Nordea og Just Eat og så videre. En hel masse. Og så kommer de med en pakke, som de tilbyder til den korte avis, til Berlingske, til Jyllandsposten og så videre. Og så siger de, når de så bliver kontaktet af Nordea, så siger de, ej, nu må jeg holde op. Vi kan da ikke sidde med en pincet, og så pille Nordea ud af en af vores kunders, den korte avis. Ved I hvad? Vi dropper helt den korte avis. Og det var det, der skete. Det var, at de store firmaer, som sådan set sidder på hele annoncemarkedet, på netmedierne, de smider os ud af bussen. Fordi det besvær gad de ikke have. Men konsekvensen var, at vi var ude, og vi kunne ikke komme ind igen. Og det var jo et kæmpe dræn i vores indtægter, og det betød jo samtidig, at vi havde sindssygt svært ved at komme op igen. Altså fordi
uden annoncer, så er det meget svært. Men det var vilkårene. Vi havde så stadigvæk nogle annoncer, vi har stadigvæk lidt, vi har sponsoreret artikler, men det er ikke meget. Og de muligheder, vi jo havde, da vi havde omkring 1 million unikke brugere, for at blive en lidt bredere avis for befolkningen, og også indtægter til at ansætte folk og lave spændende journalistik, den blev ødelagt. Der er så sket meget siden, og vi har skrevet om mange ting, men inden for de sidste halve år ser det ud til, at nogle af de her angreb igen tager voldsomt til. Og jeg læser om det også i aviserne, hvordan det er kølvandet på Hamas' angreb på Israel og de pro-palæstinensiske demonstrationer. Der sker der en voldsom pres. Der er rigtig mange hackerangreb. Alt muligt, både på os og på andre, hvor de prøver at komme ind og ødelægge medierne. Og det er så, man hører ikke så meget om det. Det er også svært, hvad man kan gøre ved det. Det hører man jo også i tv, at de store firmaer, de har meget svært ved at se, hvad de kan gøre. Men der har vi jo så et fundament her i læsernes økonomiske støtte, og vi har også stadigvæk sponsoreret artikler, som er en god ting. Så har både Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige har været rigtig hjulpet meget med, at de har lavet annoncekampagner, som de så forhåbentlig også selv har fået noget godt ud af. Så man lærer på den hårde måde, at man kan ikke lave avis uden penge, men man lærer også, at man kan lave avis for meget få penge. Og det havde vi sådan set tænkt os at blive ved med. Og vi synes, der er meget god brug for stadigvæk et alternativt medie. Og sådan ser vi også begrundelsen for, at vi får Saxo-prisen. Men rigtig mange mennesker er jo bekymrede, og det er vi også selv. Og til foredragene bliver vi altid spurgt, hvor skal det her ende? Hvor tror I, vi ender? Fordi befolkningens sammensætning bliver ved med at vokse. Danskernes, briternes andel bliver ved med at vokse. I Storbritannien har de jo byer, hvor briterne er i mindretal. Og hvor vil det ende? Ja, altså, vi har ikke haft noget voldsomt godt svar på det, men ikke andet end man måtte forsøge at vokse sine grænser så godt som muligt, og også sætte sig op imod islamiseringen, fordi vi var et samfund, der byggede på nogle bestemte værdier. Men vi har også begyndt at tale om, at måske er der en ny tidsånd. Måske er vinden ved at vende. Og det er sådan noget underligt. Nogle gange tænker man, hold da op, alle de gange vi har skrevet om kvindeundertrykkelse og de miljøer osv. Altså, det er som om, det præller af på en vand på en gås, og det er behovet for at bevogte vores grænser og betydningen af nationalstaten. Alle de ting, hvor jeg tænker, jeg hører folk det ikke. Jo, det gør de, fordi mange mennesker, de tænker i de baner. Og det vi jo ser i øjeblikket, det er jo en ny form for forsvarsvilje. Vi har også skrevet om det i en kort avis, og mange mennesker ser det, der foregår i øjeblikket, kun i lyset af Ukraine og Rusland. Men selve det, at danskerne er så villige til at støtte Ukraine i kamp mod Ruslands overgreb, det vidner jo om en vilje, en forståelse for nationalstatens betydning og et folks betydning. Altså noget af det, der er også hele fundamentet for, at vi har Danmark og danskerne. Det er jo noget af det, der får folk, tror vi, til at støtte eller være med til at bekæmpe Rusland. Men det viser jo også en bredere forsvarsvilje. Altså pludselig er folk villige til at betale rigtig høje
forsvarsudgifter. Og det kan man så føre en lang diskussion om osv., men altså, vi er begyndt at snakke om, jamen det er jo lidt en ny tidsånd. Og det er en tidsånd, som også, efter vores mening, kan bruges i en indsats mod en ændring af vores kultur, mod sådan en indtrængning af helt andre kulturelle træk, altså til at bevogte vores grænser, også til at få en helt anden ånd ind i folkeskolen og andre uddannelsessteder, til at gøre op med hele denne identitetspolitik og vogue, og hvad man ellers kalder det. Og måske er det servisyner, men der er en ånd, og sådan kan man jo se på historiens gang, at der sker sådan nogle skift, også i befolkningens forståelse for, hvad der foregår, og hvad der faktisk skal til. Og det ville jo være fantastisk, hvis det faktisk kunne bidrage til at få bremset hele den udvikling, der er med indvandringen fra Mellemøsten og fra Afrika, og vi kunne genvinde det fantastiske samfund. Vi har det jo stadigvæk meget langt, det samfund Danmark er. Så på den måde synes vi, der er lys for enden af tunnelen, og vi glæder os rigtig mange år endnu, og vi vil med at kæmpe for det. Og der har det her været en fantastisk moralsk støtte og opbakning. Så tusind tak for prisen. Tak alle sammen. Ja, så har vi lige lidt tid til spørgsmål og kommentarer, hvis der er nogen, der har dem. Ulrik Guldbæk, tak for et rigtig spændende oplæg, og rigtig tak for den store indsats. Den leveringsnægtelse, du omtaler fra de store annoncenetværk, har den været vurderet konkurrenceretligt? Nej, men vi skal også være ærlige og indrømme, at vi er temmelig uvidende på det område der, så vi har ikke noget overblik over, hvilke muligheder der overhovedet måtte eksistere. Hvis du eller andre har nogle gode idéer til, hvad man kunne gøre for at reagere, så vil det selvfølgelig være fint. Men jeg er så desværre nødt til at gøre den tilføjelse, og det ligger i forlængelse af det, Karen sagde, at hvis de ikke prøver på den ene måde, så prøver de på den anden måde. Altså, at det er så fuldstændig gennemsyret af en forestilling om, at der er visse ting, der ikke må komme frem. Folk må ikke få nogle bestemte tanker i hovedet, fordi så kan det gå helt galt, især for alle de politisk korrekte. De er så hundehamrende angste for debat, og det er jo til at dø af grin over. Der er ingen, der ævler så meget om fri debat og alt det der, og der er ingen, der er så bange for fri debat, end lige præcis den type mennesker der. Og tro os, vi bestiller næsten ikke noget i hele vores vågne tilværelse, end på alle mulige måder og prøve at komme i kontakt med fornuftige mennesker, som vi kunne udvikle noget sammen med. Og heldigvis, jævnfør også denne forsamling, lykkes det i masser af tilfælde. Men vi ved jo også af erfaring, at hvis det begynder at knive med de kræfters argumentation, så sætter de sig jo ikke ned og siger, vi må indrømme, I har ret, det var rigtigt, det I sagde. Så får man jo en eskalering af de kampmidler, der bliver brugt. Og i sidste ende, det blev jo også nævnt af Aya, tror det var, i sidste ende, så har man jo muligheden for at lukke en virksomhed ned ved at kvæle den økonomisk. Og det har jo været forsøgt i vidt omfang, og bliver stadigvæk forsøgt. Og det gør jo, at vi meget ofte står i en situation, hvor der var en masse ting, vi gerne ville gøre, og sige, vi kan bare ikke komme til det, for vi har ikke pengene. Og hvorfor har vi ikke pengene? Fordi der er nogen, der har sørget for, at det har vi ikke. Og det vil sige, at man har jo en betydelig afmagt fornemmelse i sådan nogle situationer der. Og utålmodige og kampberedte mennesker som Karen og jeg, vi har det meget svært med den afmagt der. Vi vil ud og slås. Vi vil gerne give dem nogen på krakken. Men der er desværre masser af situationer, hvor vi ikke kan komme til det. Og det, der sker, er også, at mennesker, der egentlig ikke tænker så meget over det, de lever uden videre med den form for
angreb, censur, hvad man nu vil kalde det, på en avis som Den Korte Avis, især i takt med, at den fik større og større succes. Der var en chefredaktør på et af de store dagblade, der en dag kom hen til mig og sagde, jeg forstår ikke, I ikke skriver noget mere. Du er jo skide dygtig, mand. Hvorfor skriver I ikke noget mere? Så kan I også få annonceindtægter osv. Og jeg stod, var behar, ikke? Altså fordi mennesker, som laver alle mulige skurkestreger, de har jo en forrygende evne til at bilde sig selv ind, at de er rene engle. De har ikke selv nogen forestilling om, at de laver skurkestreger. Men der er altså virkelig skurkestreger. Farvandet, Karen har gjort rede for en hel del af det. Blandt andet sådan noget med at forsøge at forhindre os i at få annonceindtægter. Vi havde kontakt til et stort, velrenommeret annoncebureau, som var meget begejstret for den der kontakt, lige indtil, at der så kørte endnu en af de der bølger af hets imod os. Og der var simpelthen ikke noget at gøre. Det endte med, at vi sagde til annoncebureauet, I skal stoppe nu, fordi vi kan ikke lide, at vi insisterer på at gøre noget, som bringer jer i fedtefadet. Og sådan er der jo en masse kampe og spil og så videre, som man ikke kan se på overfladen, men som vi i allerhøjeste grad har oplevet. Og så kommer det oveni, det er næsten det værste af det hele, at de mennesker, der deltager i den slags, lad mig bare sige lige ud, skurkestreger, de bilder sig ind, at de ikke gør det. Altså vi har alle sammen fantastisk evne til at bilde os ind, at vi har meget større englevinger på ryggen, end vi rent faktisk har. Lad os nu bare være ærlige, sådan er det. For at give jer et eksempel, pludselig kom der en chefredaktør igen på et af de store dagblade hen, og sagde til mig, og nu kan jeg så bruge det til at prale en lille smule, han sagde til mig, jeg kan ikke forstå, at du ikke skriver noget mere. Du er jo utrolig dygtig. Og så måtte jeg jo fortælle ham, jeg skriver jo en hulens masse, men det står ikke alle de steder, hvor jeg gerne vil have det stået, fordi det kan vi ikke komme til. Der er folk, der forhindrer os i at gøre det. Og det er altså noget, der man mærker det ikke, hvis man holder sin kæft. Så kan man godt bilde sig selv ind, at de slet ikke findes, de der censurmekanismer. Men prøv det. Prøv at sige noget, der virkelig griber fat om hjerterødderne i den danske befolkning, og som samtidig rummer en kritisk retning i forhold til alle de etablerede sandheder. Det var noget af en oplevelse for os. Det var en oplevelse, vi gerne ville have undværet, men det var noget af en oplevelse for os, for vi er sådan rigtig pænt opdraget, at vi skal altid gøre det rigtigt, og det vil vi så også gøre her. Og så forsøgte vi, og så gik vi ned med flaget, ikke fordi det var for dårligt, det vi lavede, men fordi der var folk, der ikke ønskede det. Og sådan er verden jo altså ikke altid. Så, der er mange flere spørgsmål, så skal vi lige tage et mere? Ja, lad os tage et mere. Kirsten Damgaard, redaktør på www.Respublika, som er et gratis artikelbibliotek om indvandring og integration. Jeg vil nemlig også spørge om dem, som bekæmper den der nye persondatalov, hvor man for eksempel ikke må bringe billeder af folk, uden at de har godkendt, at man gør det. Er I blevet forsøgt ramt med det? Jeg spørger nemlig, fordi jeg har planer om at lave en bog med billeder af muslimer, og hvordan islamiseringen af Danmark er gået frem i de sidste 30 år. Og jeg har også en masse billeder, som jeg selv har taget, og jeg kender jo Sten Rosgaard, og jeg kender Jerry Bergman, som har taget en masse billeder. Så hvordan foregår det? Kan I være i fred for den lov? Ja, det er det her spørgsmål med, om man må bringe billeder af folk på gaden. Som hovedregel må man tage et billede på gadebilledet, og hvis folk går på gaden, jamen, så må de også acceptere, at de kan havne på et billede i en avis. Men der er nogle særlige regler for børn. Men de regler blev på en eller anden måde strammet for nogle år siden, og Sten Rosgaard har lidt mere styr på det. Men vi har været ude for, at når vi bringer Stens billeder af muslimer, altså ringer de til os virkelig truende.
vi bragte et herligt billede af en mor og så tre døtre, der sad på række med deres sorte tjalker i Botanisk Have. Og de ringede så, og vores holdning har altid været, jamen hvis nogen brokker sig, så vil vi ikke ud i en debat om det, så tager vi det af. Eventuelt så slører vi ansigterne. Det kan man altid gøre. Man kan pixelere ansigterne, og så har vi ikke hørt noget. Vi har haft andre tilsvarende reaktioner med folk, så du får reaktioner, kan nemt få reaktionerne, og så hellere sløre ansigtet, og så være ude over det problem. Jeg er Lars Tyler, aktivist. Jeg vil bare spørge om I vil sætte et par enkelte ord på den her lidt absurde mediestøtte. Der bliver jo givet 4 milliarder kroner om året i mediestøtte til, kan man vel nok tillade sig at sige, en masse folk, der sidder i opdigtede stillinger og ikke rigtig gider at oplyse danskerne om multikultur, den her påståede multikultur, som jo er absurd i og med, at det henter muslimer fra lande, hvor de dræber op over 10.000 kristne om året, og muslimer, der desuden ikke gifter sig med danskere. Så jeg ved ikke, om jeg har lyst til at sige noget om den der mediestøtte og alle de folk, der sidder i opdigtede stillinger rundt omkring i medielandskabet. Altså, grundlæggende er vi nok vi har fået mediestøtte i 2 år, og det var bare helt vildt bureaukratisk. Og så blev det kombineret med, at folk fik bare så ondt af, at vi fik mediestøtte. Så det var, og det var sådan, at man skulle sidde og opmåle, fordi en vis andel skulle være kulturstof. De var ved simpelthen at sætte livet af os. Så det var det ene. Og det andet var, at man får mediestøtte per antal ansatte. Det er det grundlæggende. Og det vil jo sige, at man ligesom belønner dem, der er ineffektive. Men man kunne jo tage det efter læsere, for eksempel. De mediestøtter efter antal læsere. Så altså til sidst, det blev så, vi fik 2 år, men vi opgav også selv at søge, fordi vi var ret overbevist om, at vi heller ikke ville få det. Og så egentlig er vi imod mediestøtte. Hej, jeg hedder Nicolas Clark. Kald det islamisering, kald det befolkningsudskiftning. Jeg tænker, der er grund til at være bekymret. Så kan vi altid diskutere, om det er på grund af det ene eller det andet. Og det er jo let nok at tage de mørke briller på, hvis man ser på den demografiske udvikling. Men hvis det var håbløst, så tænkte jeg, at der ikke var nogen af jer, der ville være aktive. Så hvis vi prøver at være lidt positive og tage ja-hatten på, er der så noget håb? Er der sådan en ting, som I tænker, at det vi sætter vores forhåbning til, kan gøre tingene bedre på mellemlangt eller længere sigt? Ja, altså, jeg tror, man må sige, at vi tror, at vores samfund er ret meget ændret forever. Altså, det kan ikke rulles tilbage. Men det kan godt bremses. Det ser ud til, den mindre kategori er det sådan noget med, at man bremser det man kalder pull-effekter. Altså, de penge, man får, som migranter kommer til Danmark, er faldet betragteligt over de senere år. Og du har ligesom en række af de der ting, hvor de ligesom siger, vi kigger os lige om efter et andet land. Men det er sådan den mindre del. Så er der hele med grænsebevogtningen. Man kan se nu også Meloni i Italien. Hun har lavet en aftale med Albanien om at sende asylansøgere derover. Og altså, jo flere der kommer sådan nogle tiltag, jo bedre. Men det skal jo være meget mere samlet. Og jeg tror, at hvis man ville, så kunne man jo både også sætte de der konventioner på kanten. Altså, der er jo ikke nogen, altså alt det der, man skal overholde konventionerne, men altså, det er jo engang gummi elastikum. Altså, så man behøver ikke sætte sig op en bål og brænde og sige, nu skal de bare smides på møding af alle de konventioner, så man har lyst til det. Men man kan bare sige, jamen når Menneskerettighedsdomstolen kommer og omstøder noget, den danske højesteret har lavet, så kan man bare lukke ørerne og så prøve at se, hvad der sker. Men du skal ligesom have en meget stærk vilje i befolkningen
til at acceptere det. Og det vi vil ikke helt udelukke, at du kan få det, men man risikerer jo at få nogle voldsomme sammenstød. Så det er meget usikkert. Man må støtte de initiativer, der er til at bremse på udviklingen. For eksempel også i folkeskolen. Folk er jo ved at tage sig til hovedet, når de læser de sidste eksempler med Borup og andre skoler. Og den totalt mangel på disciplin og asocial adfærd og karaktererne rester ned. Altså det er jo også et sted, man kan begynde. Hvor svært kan det være, ikke? Men hvor meget vi kan få tilbage af værne om vores land, altså det tør jeg ikke sådan sige meget håndfast. Vi plejer også at sige, at vi er så glade for det danske demokrati. Vi har en grundlov, der giver ytringsfrihed. Og der er mange, der lever i den illusion, at vi har ytringsfrihed her i landet. Det har vi overhovedet ikke. Den har vi stærkt begrænset af straffelovens 266b, den såkaldte racismeparagraf, hvorefter man må ikke sætte at sige noget, som kunne gøre nogle muslimer kede af det. Det er strengt forbudt. Og det er noget, der er jo meget bekendt ikke en eneste i Folketinget, som går ind for at afskaffe 266b. Så vil de svare, hvis man siger det, jamen det kræves af menneskerettighedskonventionen, at vi har sådan en lov. Og menneskerettighedskonventionen er jo ophøjet til dansk lov, så det var det første, man skulle gøre, at den skulle bare gøres til en almindelig konvention, som ikke er dansk lov, så den kan overtrumfes af dansk lov. Og ikke som vi oplevede for eksempel, altså det værste eksempel, jeg kender på misbrug af 266b, det var Mogens Glistrup, som skrev så mange bøger om islam. Og så konkluderede han det hele i en lille sætning, der sagde, islam er en verdensforbrydelse. Det indbragte ham en fængselsstraf. Mit navn er Eva Prevalska. Jeg kommer fra Tjekkoslovakiet. Og jeg har bare noget på mit hjerte. Det er meget kontroversielt. Det her apropos befolkning, udskiftning og fødegangen osv. Jeg synes, at I som land, som danskerne, gør det så nemt for dem. Og det er fordi, det er så nemt at føde de her 7-8 børn og 12 børn, fordi de planlægger det. De planlægger sådan en uansvarlighed. De bliver jo fuldfinansieret af jer, af skatteydere. Jeg har det her spørgsmål, at det skal ligesom uddybes lidt for Danmarks befolkning, at det er ikke små beløb, der betales til de her somaliske familier med 12 børn. Og kontroversielt. Jeg har selv fået 5 børn, og jeg arbejder som sygeplejerske. Det er hårdt, det er benhårdt, skiftende vagter osv. Pengene rækker heller ikke til alverden, vel? Så mit spørgsmål er, at Danmarks befolkning burde være lidt mere orienteret. Der er ikke noget racistisk i det. Jeg har selv 3 døtre, og jeg fortæller dem, at de skal først tage sig uddannelse, før de tænker på børn. Hvorfor behandler vi indvandrerkvinder som små uansvarlige teenagerbørn? Vi stiller da slet ikke de samme krav til dem som til danskere. Ja, skal vi? Vi har ikke noget svar. Ja, meget kort. Kan I sige noget om den læsesammensætning, som jeg har nu? Er det ældre og ældre segmenter, eller har I fået ungdommen med for alvor i jeres læserskare? Kan I sige noget om de strømninger, der er der? Vi har ikke statistik, som vi havde tidligere, på de tidligere tal. Men vi ryger jo ind i en masse mennesker. Og vi kan da konstatere med glæde, at det er ikke nogen forudsætning for at læse den korte avis, at man har været på plejehjem i et antal år. Det er det bestemt ikke. Det er vores erfaring, at aldersmæssigt er det rigtig meget sammensat. Jeg kan ikke huske, om Karen har fået det fortalt, men
en af vores sådan aktuelle anekdoter, det var, at vi var på sommerferie. Hvor var det, vi var henne, Karen? Kandestederne, ja, det var det. Så kommer der en fyr, der var han ved at tømme kloakker eller sådan noget. Hvad noget? Ja, han var renovationsarbejder. Og så bliver man jo helt blød om hjertet, når sådan en han så siger, den korte avis, jeg læser hver dag. Ikke? Og sådan er det. Det er et meget sammensat publikum, og gudskelov er der en hulens masse af de mennesker der forholder sig særdeles aktivt til, at avisen eksisterer, og som kommer med alle gode ønsker i forhold til avisens fortsatte eksistens. Jeg skal nok gøre det kort. Michael Pihl, der er mere behov for alternative medier, som alternativ til statsbetalte medier, end der nogensinde har været. Kunne man forestille sig, at den korte avis på et tidspunkt kunne samarbejde eller lægge kræfterne sammen med andre alternative medier? Der findes jo nogle få andre platforme. Kunne man forestille sig det? Vi har været involveret i flere overvejelser, men altså, det har været utrolig kompliceret. Der på et tidspunkt, altså så var nogen, de havde større, meget større forestillinger, de skulle også være med en tv-station, ikke? Og der blev bare sådan, ja, det ville være herligt, hvis det kunne lade sig gøre, ikke? Men vi har altid gjort det, vi har en kontakt til de andre, der er, og en god kontakt. Og altså, der er dokumenter, der er 24 Nyheder, der er Snaphanen. Men det har været svært, fordi vi havde været vores profil, og det er også bare teknikken og det hele. Men altså, det er klart, det er noget, man er meget opmærksom på, og man på en eller anden måde kunne udnytte kræfterne. Så det eksisterer fortsat som mulighed. Og lige med de unge, vi sad lige med en undersøgelse, der vi gik hen med, det var Gård Andersen, som havde selv fået chok. Han havde spurgt om, blandt andet, hvor mange af dem, man spurgte, mente, at muslimer skulle udvises på Danmark. Man tænkte, hold da op, kan man overhovedet spørge om sådan noget. Og der var så en fjerdedel. Det var mandag morgen, der lavede den. Det kan findes på nettet, stor undersøgelse. En fjerdedel, der sagde, ja, det skulle det. Og der er færre unge, end der er ældre, der siger ja. Men der var stadigvæk en betydelig andel af de unge. Og det er aldrig til at vide med alle de trakasserier, de har ude i skolen. Det er jo fuldstændig uhørt, at de skal stå model til det. Og så kan man sige, ja, vi ved ikke, hvem det er, og så videre, så videre. Men vi ved jo, altså, at der er, det ved vi også, altså det tal, der viser, at det faglige gennemsnit og fraværet og så videre, så videre, så videre. Så der kan pludselig ske noget, der gør, at ting bryder igennem. Godt, det var det sidste spørgsmål. Så vil jeg, inden vi går til den mere uformelle del af arrangementet, lige minde jer alle sammen om, at vi har et møde i Trykkefrihedsselskabet. Næste møde, det er 19. marts. 19. marts, det er med Nikolaus Fest fra Alternativ for Deutschland, der kommer og taler om den demokratiske krise i Tyskland, hvor man er ved at gerne forsøge at forbyde AfD i Tyskland. Så det altså den 19. marts, Dansk Forfatterforening. I kan læse mere om det på Trykkefrihedsselskabets hjemmeside. Og så vil jeg sige tusind tak for gode spørgsmål og opbakning og alt muligt. Nu er der kava lige udenfor, og så er der Kits fantastiske kransekage herinde, så jeg kan lige sådan selv defilere rundt. Så tak.